Det, som er super fedt ved datalogi, det er, at man får lov til at lave ting på samme måde, som du for eksempel laver ting i et fag som billedkunst, hvor du får lov til at tegne og male. Så det, du laver i datalogi, det er også på samme måde rigtig kunstnerisk, at du skriver nogle tegn på en computer, og så laver du et eller andet, der ser helt anderledes ud end bare de der tegn. Så det er sådan, det er lidt et kunstværk at programmere. Og det er virkelig, virkelig en god følelse, når man så får det til at virke. Altså, fra du bare har skrevet nogle bogstaver og nogle tal, nogle tegn, til at du så ser et eller andet på din skærm. Der er for eksempel en hjemmeside. Det er rigtig sejt. At skabe ting.